That's okay. Hey. Hop og hop og hælde. Det er ikke sådan bare, der sidder. Stefan, lad os ind. Fight! Stop, stop, break! Hvor mange er det? Fight! Kør din egen stik. Kør din egen stik. Og Shahwali!
tilbage fra break. Ja. Men Adel, husk det. Når han siger noget, så skal vi løbe der. Du må ikke slå dem. Jeg er helt væk, mand. Det er lige meget. Du skal bare lytte efter, okay? Så nu du stopper sådan der, så er det ikke dig, der får problemet, okay? Og hvis jeg stopper, så rykker du til at pensere. Jeg kan nu ikke skide, Nick. Adel. Adel. Kom, Adel. Fight! Op med armen. Kom nu, ikke noget. Kom nu. Op med armen. Come on, man.